Så skal der taskes endnu en gang. Yep. Jeg skulle have været på en sej sheltertur med the boys. Men halvdelen af hele gruppen blev syg, så vi har tænkt os nu at lade være. Så nu kan jeg tage til fest i stedet for. Så ja, det kommer jeg til at lave i aften. Yep. Det er også lidt akavet, fordi mine forældre er ikke hjemme. Og det er sådan ret langt væk, den der fest. Så nu skal jeg sådan endnu en gang spørge selveste Gustavs far, om jeg kan tage med dem. Men det har jeg allerede gjort så ekstremt mange gange, at jeg sådan føler mig lidt shamed over at skulle spørge igen. Det var lidt akavet, det der bare var. Men ja, Gustavs far er en chat, så det gør ikke noget. Yep, så det vil jeg få min tid til at gå med. Jeg er også endelig blevet færdig med alle mine fucking afleveringer. Så det er en ting. Det er underligt at have fritid igen. Ups. Ja. Ja. Jeg havde også, bare fordi det var fredag i går, så smagte jeg den rum, jeg har, sådan igen. Fordi at jeg tænkte, okay, buddy. Det er den der Volbeat rum, du ved. Men det var forfærdeligt run det der, by the way. Og men den smager bare sådan ikke særlig meget. Så det er en ting. Ja. Hvad får jeg ellers min fritid til at gå med? Ikke så meget lige nu. Jeg har glemt, hvordan man har fritid. Ja. Det var et virkelig dårligt run. Holy fuck. Nå. No.